I går jeg fik min trøje, og straks jeg trak den på, den strålte for mit øje, da jeg i spejlet så. Tornystret har jeg prøvet, det trykker mig så småt, men når jeg først er øvet, så bliver det nok godt. Mit sabel, den er sleven, jeg ved, den er krabat. Jeg ved, hvad jeg er bleven, nu er jeg for soldat. Men skal jeg fjenden møde og lide kulde og tørst og døje ussel føde, så vil jeg leve først. Ej leve som jeg plejer, til det er alt for hårdt. Nej, alting hvad jeg ejer, jeg sætter på et kort. Og havde jeg mig bare en rigtig kammerat, så skulle fanden spare, nu er man jo soldat. Med fan og skibet smykkes, mens dampen gør alarm. Der favnes og der trykkes, højt slår soldatens barm. En pige står derhenne, så ene mellem træer. Hun tør ham ikke kende, hun tør ikke komme nær. Men om han ser den pige, og barmen bliver ham trang, se det kan ingen sige, man hører kun hans sang. Tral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